Jeg hedder Camilla, jeg er 20 år og bor i Sorø. Jeg blev student sidste år, og siden da har jeg arbejdet på et lager for at få penge til at komme på højskoleophold i udlandet. Jeg hedder Magnus, jeg er 26 år gammel, kommer fra Aalborg og har en kandidat i idræt. Lige om lidt skal jeg 3 måneder til Latinamerika. Jeg har altid været den stille pige i skolen. Jeg har lidt tur at række hånden op, i det jeg har været bange for, at jeg vil sige noget forkert. Jeg har ikke haft selvtillid engang. Jeg er udadvendt og rimelig god til sådan at kaste mig ud i ting, når det kommer til mennesker. Men når det kommer til adrenalinkiksoplevelser, så er jeg rimelig nervøs for at kaste mig ud i nye ting. Jeg håber, efter jeg har været afsted, at jeg kan mærke en udvikling i mig selv. At jeg tør at tage nogle beslutninger, jeg måske ikke har turde at tage før. Og at jeg stoler og hviler noget mere i mig selv. Jeg håber, at den her rejse skal give mig en masse fede oplevelser, og så en masse nye redskaber, jeg kan tage mig videre i min karriere. Det, jeg glæder mig mest til, det er oplevelserne. Men så samtidig gør det sammen med 30 andre unge, som bare vil have den mest fantastiske tur. Det bliver så fedt. I dag skal jeg ud og rerafte op i Andesbjergene i Banyos sammen med dem her. Yeah! Yeah! Hvordan er det, Simse? Det er fucking bliver rystet sammen i sådan en båd, hvor man skal ned i floden og samarbejde om at komme igennem og egentlig bare have det mega fedt. Det er bare garanti for en masse sjov og ballade. Og bare adrenalinkick for alle pengene, når man suser ned ad den her flod. Vi skal besøge skole i Nara, og så skal vi holde et oplæg. Glæder du dig til at skulle holde et oplæg? Lidt nervøs. Lidt, ja. Okay. Vi klarer det godt, okay? Jeg har ikke noget. Jeg kommer ikke til at nyde at skulle gøre det, men jeg har sat mig for at skulle gøre det, for det er sådan nogle overskridende grænser. For eksempel at komme ud af det trygge zone, hvor jeg ikke tør at stå foran en stor gruppe mennesker og snakke. Hej guys! Det var en helt unik og sjov oplevelse at se, hvordan den japanske skole foregår. Og møde de japanske elever. Det var en helt anderledes kultur, end vi har derhjemme. Det var hyggeligt og sjovt, og det var rigtig søde og imødekommende. Selvom det ikke var en stor forsamling, jeg skulle stå og holde et oplæg foran, så blev jeg alligevel lettet og stolt, da jeg ligesom stod deroppe frem, efter jeg havde fremlagt. Og det gik rigtig, rigtig godt, og jeg tror, at det bliver nemmere næste gang, jeg skal fremlægge foran folk. Japan er virkelig kommer til tiden. Jamen, vi oplevede jo en, der kom 1 minut for sent. Og det var sådan, så hende japaner, vi fulgte os med, hun var sådan helt, er der sket noget? Ja. 1 minut for sent over. Så er der noget galt. Ja, det er samme det, hvis det tog er bare 5 sekunder forsinket, så begynder de at undskylde. Og højtalerne er undskyld, toget er forsinket 5 sekunder. Vi står DSB, hvad med dig derhjemme? Så DSB kommer på så meget forsinket, og de siger ikke undskyld. Men japaner, de siger undskyld med det samme. Det er simpelthen så sjovt, hvordan der bare er den kulturelle forskel. I dag skal jeg paraglide op i Andesbjergene, så det glæder jeg mig helt meget til. Jeg er lidt spændt her til morgen, fordi jeg har højdeskræk. Det der med at hænge i luften og frit fald og generelt rutsjebaner, så det har det ikke så godt med. Sindssyge grænseoverskridende! Crazy! Man følte sig helt sådan fri som en fugl, når man hang deroppe i luften. Man bare følte, man fløj. Jeg har aldrig prøvet noget lignende.
det her med adventure, tør jeg overhovedet det, selvom jeg gerne vil? Hvordan bliver det egentlig? Min krop kan meget mere, end jeg går og tror mentalt. Det hele er det her oppe i hovedet, så jeg glæder mig sindssygt meget til at bryde de grænser. Det er derfor, jeg er på natur. Det er for at bryde nogle af de der tryghedsgrænser, jeg har hjemmefra. Vi sprang ud fra et vandfald blandt andet fra 7 meters højde, hvor man skulle undgå at ramme nogle sten. Det var helt vanvittigt. Jeg rystede helt både inden og efter. Det var nok det mest grænseoverskridende, jeg har prøvet, fordi at jeg har en del højdeskræk, og det var bare et kæmpe kick, da jeg så havde gjort det. Det har virkelig været en fantastisk oplevelse at være i Japan. Vi skal til Australien. Vi glæder os. Jeg er ankommet ved nogle lokale sammen med resten af gruppen, hvor vi skal hjælpe dem i dag med at male nogle hus og hjælpe med noget madlavning og forskellige opgaver. Vi skal male den her fine skole. Bienvenidos. Hola. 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 Magnus, mm-hmm. This is your tool. Hvad er det, vi maler? En skole, skråstreg kantine, skråstreg værested for en masse små børn, der ikke er lige så privilegerede som vi er. Hvordan er det? Det er rigtig fedt. Mm. Det er at se, hvor glade de bliver, det er løn nok i sig selv, vil jeg sige. Det færdige eksemplar af væggen på skolen. Nu orange og grøn. Vi kan være at lære lidt spansk og engelsk. Det er godt, vi kan lære hinanden noget her. Det var super fedt at se, hvor lidt der skal til for en at gøre dem glade i forhold til, hvad man er vant til derhjemme. Og sætte det hele lidt i perspektiv. For en til lige at stoppe op og tænke over, hvor heldig man egentlig er derhjemme, og hvor meget man skal sætte pris på det, man har. Og den opvækst og den uddannelse, man har fået hjemme i Danmark. Ciao! Ciao! Hvad så? Seniorhuset! Ja! Kan man bare stå og skib i vejen også nu? Jeg har fået nogle rigtig gode venner på den her tur. Vi har alle sammen, vi kan alle sammen være sammen med hele gruppen, men vi, når vi er på vores egen fritur, så er vi delt op i mindre grupper. Og der har jeg fået en lille klikke, hvilket er rigtig dejligt, og vi hygger os rigtig meget, når vi går ud og oplever ting sammen. Hvilket også gør, at man sådan glæder sig til dagen, næste dag, når man ved, at man skal ud og opleve nogle flere ting sammen, og man har noget at dele det med. Vi er ude på, hvad hedder det? Bondi Beach Walk. Sagde jeg det rigtigt? Yes! Ja, det bliver super sjovt at komme til Galapagos, som er noget helt, helt andet klima. Meget mere tropisk. Strande, masser af sol. Det bliver så godt. Så er jeg fremme på Galapagos. Jeg er på vej ud for at se kæmpe landskildpadder. Og lige nu sidder vi bag i ladet på en taxa. Lidt specielt. Så nu kan vi se, om man kan føre sig ud og tilbage igen. Helt så godt. Skide godt. Det bliver rigtig, rigtig spændende at se, hvor store de er, og de lever i fri natur. Jeg har aldrig set så aktive en skildpadde før. Nu kulminerer det fandme. Så er der bare fight. Det er sjovt at se, hvor livagtige de er i forhold til reservater og zoologiske haver i Danmark. Altså, hvorfor har vi også noget i Danmark? Vi har også ikke temperaturen til det. Så er vi på vej i Australia Zoo. Flying to my
over the river system, so we'll see if he wants to demonstrate this to us today. Or help that. Det var et højdepunkt på turen. Man følte virkelig, at man var kommet til Australien, når man kom til Australia Zoo. Følte jeg i hvert fald. Og ja, det var rigtig hyggeligt at gå rundt og kigge på dyrene. Vi fik lov til at røre ved kænguruer. Og en bagdel af en koala. Og en bagdel af en koala fik vi også lov til at klappe. Så er det bare pakke til i morgen. Få noget mad, og så i seng. Jeg sidder lige nu på Galapagosøerne på en hvid sandstrand med krystalblåt vand i baggrunden og nyder livet og er klar til at skulle ud og snorkle og glæder til at se alt det her liv under vand, som er på Galapagosøerne. Det var sommer værre i et fiskeakvarie. Man var bare alene med sine tanker og de her fantastiske dyr, som man aldrig troede, man skulle komme så tæt på. We call this the roller coaster for obvious reasons. A little bit daunting. I don't know, especially if you're hitting it at around 30 kilometers an hour, you actually come up out of those back seats. You've all got life insurance, I hope. Your travel insurance is paid up. Du er sådan en kloddunge, der bare bliver kastet rundt. Fordi vejen, det er jo sandt, du kan høre. Men det var jo sjovt at prøve. Jeg synes selv, jeg har fået udviklet mig en del på den her tur. Jeg er blevet mere åben og udadvendt. Jeg har spurgt noget mere på mig selv. Men igen, det er jo en proces, en udviklingsproces, man er i gang med, så det kommer til at tage tid. Jeg ved ikke, om jeg har haft for høje forventninger i, hvor meget jeg kunne udvikle mig, hvor hurtigt det kommer til at gå. Det er ikke noget, der kommer til at ske fra den ene dag til den anden. Men jeg kan godt mærke, at jeg er så småt, at jeg begynder at rykke mig. Og jeg håber virkelig, at jeg kan rykke mig noget mere på min sidste del af rejsen. Farvel Ecuador, farvel Galapagos, snart Costa Rica. Klar til afgang. Vi er ankommet til regnskoven. Vi bor rimelig primitivt væk fra civilisationen, så det er mega fedt. Og jeg glæder mig til at se naturen her i Costa Rica, som har noget helt specielt at byde på, og dyrelivet skulle være helt unikt. Så er jeg ude at gå i regnskoven på en junglesti. Rimelig mudret. Lige nu er jeg på vej igennem junglen for at komme ud til skildpadde ranchens reservatet, hvor jeg skal sammen med gruppen hjælpe en masse skildpaddeunger trygt videre i livet på grund af forskellige rovdyr, der prøver at spise dem. Super fed oplevelse og få lov til at hjælpe små babyskildpadder. Au, au, au. Babyskildpadder. Åh, oh, hvor sød det er. Det er bare gerne fri. Farvel skildpadder. I er frie.
Det er jo en fed følelse, når man vågner om morgenen og ved, at man skal ud og opleve noget nyt og spændende. Og så sammen med andre unge, søde mennesker. Det er jo en fed følelse, man kan dele de oplevelser sammen med dem. Jeg glæder mig. Man glæder sig bare til at skulle ud og opleve noget, fordi man ikke er alene om det. Man er sammen med andre. Rigtig god oplevelse at komme hen over flyve over Fraser og se, hvordan den ser ud af morgenfra. Hvilket det primært er sand og nogle store søer og træer. Men det var rigtig fedt. I dag har jeg færdiggjort min dykkeruddannelse som open water paddy scuba diver, så det har bare løftet den her tur til nye højder. Nu glæder jeg mig bare til at få taget det i brug og komme ud og dykke en masse. Jeg har altid sådan været lidt tryghedsperson, så det her med at skulle tage masken af under vand og alle de her øvelser, vi skulle igennem under uddannelsen, det har været faktisk rimelig grænseoverskridende for mig, og jeg kan mærke, at det var en super fed følelse, når man så har gjort det og gennemført det. Og nu jeg står på den anden side og er færdig, så er jeg mega glad for, at jeg har meldt mig til og blevet dykker på den her tur. Jeg kan mærke, at jeg er vokset som person, jeg er blevet dykker, og jeg er virkelig stolt af også at kunne kalde mig dykker. Det ene, som er sådan tættere og tættere på mig, der fik jeg sådan lidt, jeg kunne mærke, at jeg fik lidt i hjernebanken, og jeg trak vejret lidt mere stressende igennem regulatoren dernede på de der 18 meter, så det var sådan lidt surrealistisk, men mega fed oplevelse. Jeg havde bare lyst til at blive der for evigt. Det var... Hejja, hejja, hejja! Det er helt vildt, hvor hurtigt tiden går. Der er allerede gået en måned, siden vi er svømme fra. Vi har oplevet sindssygt meget på så kort tid. Altså, jeg føler, vi har været ikke meget længere tid, før man har set sammen, så er det fint. Så det er også bare, jeg fanger mig selv hele tiden i at huske at nyde de ting, vi er ude at se. Det er bare mindblowing, og det er alt det, man oplever her. Selvom tiden går sindssygt hurtigt hernede, og vi oplever så mega mange ting, så savner jeg stadigvæk Regitta rigtig, rigtig meget. Jeg kan mærke, at jeg tænker rigtig meget på hende. Og vi har sådan en fælles ting, at da vi mødte hinanden, så var det meget sommerfuglen, der blev taget frem, fordi vi gav hinanden sommerfugl i maven. Så hver gang jeg ser en sommerfugl herned, så kommer jeg til at tænke på hende. Det var en dejlig følelse, hver gang jeg ser en sommerfugl, og der er heldigvis mega mange sommerfugl hernede. Og selvfølgelig har jeg fået sommerfugleværelset. Apropos, hende er den søde derhjemme. Vi har været ude og vandre igennem regnskoven, hvilket var virkelig en fed oplevelse. Virkelig smukt, meget varmt. Vi skal ned og svømme. Ja, slap lidt af. Få lidt sol. Svømme. Og der er skildpadder i vandet. Mm-hmm. Og små fisk. Mm-hmm. Og de siger, at når du kommer under vandet, så er ens hår, det føles som også vildt som balsam. Ja, ligesom balsam. Mm-hmm. Helt glat. Ja. Så kan være, man lige skal ned og dykke os. Men det bliver dejligt at blive kølet lidt ned. Ja. Det er dejligt at have fået nogle nye venner. At have nogle andre at snakke med end dem derhjemme. Det er sjovt at se, at selvom vi er så vidt forskellige, så deler vi alligevel nogle af de samme interesser og glæder i livet. Det går godt, og vi hygger os. Jeg er tilbage på skolebænken, og i dag starter undervisningen med sport, krop og personlig drive. Jeg glæder mig rigtig meget, og har rigtig høje forventninger til undervisningen. Det er for vildt at dyrke sport på stranden. Jeg elsker det.
I dag har jeg om hjernen og hvad der sker i hjernen og nervesystemet, når vi dyrker sport. Hvordan går det, Sofie? Godt. Jeg har fået til opgave sammen med Gustav og Sofie at lave et træningsprogram. Så skal vi finde på nogle øvelser dertil. Quadriceps er agonist, baglår er antagonist. Skål om, ja, jeg gør det. Lige nu er jeg på vej for at spille rundbold i sport, krop og personlig drive. Det er en fed mulighed for at smadre hende der blandt andet. Nu skal jeg have så mange tæsk. Løb, piger! Løb! High five! Sindssygt! Lige nu er jeg i gang med body combat. Det er helt specielt i dag at træne på stranden. Det er mega hårdt, med fed anderledes træning og en fed kulisse, hvor jeg sidder. Det er noget, det jeg elsker allermest, det her med, at man bare er ude i naturen, når man dyrker idræt, og kan bare kigge ud over havet, og det er bare meget mere idyllisk, og man bare kan hoppe ned i bølgerne bagefter og køre lidt af. Det er noget, jeg virkelig prøver at sætte ekstra pris på, og det er også noget, jeg glæder mig mest til, inden jeg tog afsted. Det var det her med, at man havde undervisning i udlandet, og det kan jeg mærke, at det kan jeg tage med mig videre. Blue Mountains er et naturområde i Australien. Lidt uden for Sydney, så væk fra den travle storby og lidt mere ude i naturen. Og det er nogle flotte bjerge, der er derude. Hvor man kigger ud over horisonten, og næsten man ser det lidt ligesom bjerge. 1, 2, 3, nu. Hvad drikker Møller? Han drikker Øllo. Tiden den flyver afsted. Det går rigtig, rigtig hurtigt, når man er i godt selskab og hygger sig med nogle dejlige unge mennesker. Imens man har det sjovt. Når man står og kigger ud af de her store bjerge, så er det virkelig ting i perspektiv, så kan jeg godt føle mig sådan lidt lille i den her store verden. Der er mand i middag, og jeg er sammen med alle drengene klar med at forberede burger. Og så skal vi bare hygge os med en masse mandeharm, chips, popcorn og en masse kortspil. Ja tak. Og lidt rimelig nervøs for at ind og svømme fra det her med, om jeg nu vil også vil til i fællesskabet og i gruppen, fordi at jeg er det ældre, og har jeg noget til fælles med dem, og interesserer vi os for det samme. Men jeg kan mærke, at der er nogle specielle ting, der virkelig har gjort, at vi er blevet rystet godt sammen, og jeg føler virkelig, at jeg er faldet godt til i gruppen. Og det er sådan noget som for eksempel, da vi havde den her mandeaften, kun med os drengene, hvor at jeg virkelig kunne mærke, at man virkelig er rystet sammen med de her mange oplevelser, vi har haft sammen med os drenge specielt. Og vi er virkelig blevet tætte. Skål, drenge. Fandme hyggeligt. Det er hyggeligt med lidt fritid fra bierne. I aften i Sport Krop og Personlig Drive skal vi spille fodbold mod nogle af de lokale herinde bagved mig. Det har været indtil videre helt vildt sjovt. Det her med, at man laver noget sport sammen med så mange andre, som man er blevet rystet så meget sammen med, det synes jeg også har været helt vildt fedt. Jeg havde nogle forventninger om, at jeg skulle få noget ny inspiration i funktional træning, og noget mere hands-on og mere praktisk sådan, viden om, hvordan jeg kan bruge den viden, jeg har fra min idrætsuddannelse. Og det har den tid været. Godmorgen. Du ved godt, du skal døre. Nej. Jo. Rigtig smukt. Hvad er det ikke? Den store danser er mere til boldspil, og det kan også være det grænseoverskridende, når andre står og kigger på en. Vi er på skolebesøg i Bali. Det er ikke rigtigt, hvad det er, vi laver. Jeg er klar til galop.